Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt mere omkring det sociale liv på dit studie. Kan du prøve at fortælle lidt om det? Ja, det sociale liv er en meget stor del af geografi. Vi har rigtig mange fede udvalg, og så har vi også vores egen fredagsbar, Geobaren. Den er jeg selv med i, og det er en mega fed bar.